Altså jeg husker, da jeg gik i de små klasser, at jeg havde det ikke særlig godt, for jeg havde ikke så mange at være sammen med og sådan noget. For jeg havde ikke særlig mange venner. Det her er Frida. Hun er 17 år gammel og går på Frijsenborg Efterskole, hvor 20% af pladserne er øremærket til elever med høretab. I 2020 efteråret, der sker det så et drastisk fald i min hørelse. Jeg ved ikke hvorfor, men lige pludselig så er det blevet meget, meget ringere. Det her er Leo. Leo er 64 år gammel og arbejder til daglig som projektleder på produktionsvirksomheden Linak på Als. Jeg begynder at få vanskeligheder. Hvis det bliver værre, så går det helt galt. Det var derfor, jeg tænkte, at jeg må hellere søge den førtidspension. Jeg ved ikke, om det er et must-have, når vi lancerer i efteråret. Omkring 800.000 danskere lever med et høretab. At have dårlig hørelse er et kommunikationshandicap, der kan medføre voldsom træthed, social isolation og ensomhed. For det er krævende at være blandt mange mennesker, være i gruppesammenhæng, i mødeaktiviteter, i undervisningslokaler eller i åbne kontorlandskaber. Mennesker med høretab bruger rigtig meget energi på bare at høre. Jeg sagde jo meget hvad, for jeg kunne ikke høre, hvad de sagde. Så det endte også med, at jeg udviklede en depression. Og jeg tror, det var fordi, at jeg ligesom havde fået den her følelse af, at jamen, der var ikke nogen, der gad mig. Der var ikke nogen, der ville mig. Man føler sig i vejen, og man føler sig ligegyldig. Og så bryder det bare sammen ned i hovedet. Så jeg gik nogle år og havde det dårligt. Den film, du er i gang med at se, bygger på et forskningsprojekt. Hvordan hører vi sammen? Fra Sociologisk Institut på Københavns Universitet. Det handler om de barrierer, mennesker med høretab møder. Både i deres hverdagsliv og på arbejdspladserne. Men det handler også om, hvordan vi alle sammen kan være med til at skabe gode, inkluderende fællesskaber. I dag findes der meget forskelligt teknisk udstyr, der kan hjælpe mennesker med høretab til at høre bedre. Jamen, altså, jeg bruger sådan nogle helt almindelige apparater, hvor der kommer lyd herfra, der er en mikrofon. Det fjerner du ikke de sociale udfordringer. Heldigvis er der meget, som vi alle sammen, pårørende, kolleger og fagfolk, kan gøre for at få mennesker med høretab til at føle sig inkluderet, som en del af et større fællesskab. Så til sidst bundpladedesign, som vi har. Men efterhånden som høretabet er blevet endnu værre, så oplever jeg det også til for eksempel familiesammenkomster, hvor det er en 10-12 personer rundt om bordet. Der begynder det også at være vanskeligt at deltage i snakken hele vejen rundt. Godmorgen, gutter. Godt. Ofte er det ikke ret meget, der skal til. Hvis man har et høretab, så tror jeg, man ved, hvad det her udsagn betyder. Nogle gange glemmer jeg, at jeg har et høretab, når jeg går på Frijsenborg. Og det er faktisk lidt sindssygt, fordi hvis det er det, der fylder alt, når man går i folkeskolen, og ikke føler, at man lige fungerer altid lige godt og sådan noget, og så man kommer til at glemme det lidt en gang imellem, så må det jo være toppen af målet på en eller anden måde. Jamen, mit høretab, vi ved ikke helt, hvornår jeg har fået det egentlig. Vi har aldrig rigtig fået en grund til det. Det kan være mange grunde. Det kan både være, fordi at jeg blev opereret med dræn, da jeg var lille, og det så har givet et eller andet, eller også er det arveligt. Men jeg fik høreapparater, da jeg var 10 år gammel. Altså, jeg husker, da jeg gik i de små klasser, og jeg oplevede, at de trak sig fra mig, at de troede faktisk bare, at jeg gjorde det for at være irriterende. Så gad de ikke rigtig at være sammen med mig. Altså efter jeg fik høreapparater i folkeskolen, så det ændrede det, at jeg blev henne med høreapparaterne. Det er bare, at man skal huske at sætte billeder ind. Husk at sætte billeder ind. Men det ændrede ikke måden, mine venner var sammen med mig på, for jeg havde ikke særlig mange venner. Allerede i de små klasser hører Frida om Frijsenborg Efterskole, og hun ved med det samme, at der vil hun hen. I august 2021 starter Frida i 9. klasse på FUS, som det også kaldes, hvor hun er i de næste 2 år. Ikke fordi jeg havde brug for noget fagligt, som hun siger, men for at indhente alt det sociale, hun har tabt.
Det skal vise sig at blive et afgørende vendepunkt. Den største forskel på efterskolen, altså Frijsenborg og min folkeskole, det er helt klart, at jeg føler mig meget mere forstået her. Jeg skal ikke hele tiden føle, at jeg er en undskyldning for mig selv. Der var tidspunkter i folkeskolen, hvor jeg simpelthen sagde til folk, jeg er virkelig, virkelig ked af det, men jeg kan simpelthen ikke gøre for det. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Er du sød og gentage og sådan noget. Og det er jo vildt at tænke på, at jeg har siddet og skulle undskylde for noget, jeg ikke kan gøre for. Men det har jeg gjort. Jeg har simpelthen haft det så dårligt over, at de skulle tage hensyn til mig. Men når det bare ligger som noget helt naturligt her, jeg føler mig jo bare almindelig og ligesom alle andre. Det er virkelig tæt på. Det er sådan noget 7,99. Ja, jeg føler mig forstået, jeg føler mig velkommen, jeg føler, at folk de godt vil mig. Også selvom man ikke er bedste venner med alle, så det er stadig det der med, at de vil godt tage det hensyn, jeg har brug for. På Frijsenborg Efterskole er alle klasselokaler født med ordentligt høreudstyr. Det bliver som det mest naturlige taget frem i alle timerne af både lærere og elever. Der er masser af lysindfald, og eleverne sidder, så alle kan se hinanden. Oftest i hesteskoform. Nej, og det gjorde det heller ikke sidste time. Altså inden det her lokale? Ja. Alle undervisere ved desuden godt, at de ikke skal stille sig imod, men i medløs, så man kan se deres mimik. Mikrofonerne gør desuden, at alle ved, hvem der har ordet, og hvor man skal rette sin opmærksomhed hen. Jeg snakker. Nej. Prøv at blive ved. Ja. Fedt. Jeg tror heller ikke, I andre skal sige så meget i dag, så selvom det er den ris ikke virker. Rammerne og også det med høreudstyret, men også bare stemningen. Man kunne bare mærke, at du måtte godt. Du behøver ikke at pakke dig ind. Du må godt være dig selv. At der var bare virkelig god stemning. Og så er det jo bare en kæmpe bonus, at jeg får hjælp med høreudstyr og sådan noget, uden at jeg egentlig skal bede om det. Det er der bare. I starten af hver eneste efterskoleår gør lærerne meget ud af at tale med alle eleverne om, hvad det vil sige at have et høretab. Rent praktisk, men også hvilke følelser, der kan være forbundet med høretabet. Tanken er at fjerne tabuet, vække nysgerrigheden til hinanden og kickstarte følelsen af fællesskab. Og faktisk går det ret hurtigt med, at de hørende elever lærer de ofte små ting, der skal til for at inkludere eleverne med høretab. Også for Fridas ven, Frederik Skat Christensen. Jeg tror, noget jeg sådan blev meget bevidst om ret hurtigt var sådan, at mange med høretab er gode til sådan en mundaflæs. Og det er sådan, altså så kan man sidde, hvor altså, du siger ikke noget, men de kan bare sådan høre, hvad du siger, fordi de bare læser din mund og sådan noget. Og der blev jeg også meget opmærksom på, at hvis man bare vender sig mod dem, man taler med, at hvor meget det egentlig gør, for at de ligesom kan deltage i samtalen. Sidste år gik Frederik på en anden efterskole, og han siger, at man på Frijsenborg er mere opmærksom på at tage hensyn til hinanden. Alle får lov til at tale ud, og man taler ikke i munden på hinanden, og det er meget mere sådan overskueligt i det. Alle sådan venskaber her er bare, det er lidt, man ser ikke rigtig på noget, man ser ikke, om du har høretab, eller om du går i 9. eller 10. eller altså, hvad du egentlig gør. Det er lidt som om, det er bare, hvis man klikker med hinanden, så er det bare sådan der. Jeg tror, at det vigtigste, man kan gøre, når man arbejder med unge mennesker med et høretab, ja, teknikken skal virke, høreapparaterne skal fungere, CE'et skal være der. Man bliver nødt til også at forstå, at det her unge menneske kan sidde med nogle følelser af, hvordan man er en del af et fællesskab. For eksempel, hvis der bliver sagt en joke, og man ikke fatter pointen, når man siger, giver du lige gentage pointen? Eller man ikke forstår, hvad der bliver sagt, hvis det bliver hvisket eller sådan, så kommer man hurtigt til at vende det indad. Det er nok mig, de hvisker om. Og det vil sige, der kan i hvert fald være risiko for, at der opstår sådan nogle selvværdsmæssige problematikker, eller hvordan skal jeg egentlig gøre for at være en del af fællesskabet. Okay, der er et unge menneske her, der har brug for at blive lyttet til og blive guidet i, hvordan man indgår i fællesskabet. Det er måske i virkeligheden det, der gør, at man bliver et stærkt unge menneske med høretab. Hvis du skal få 2,77
Jeg synes, det er svært, fordi at man både skal bruge energi på at høre, hvad de siger, men samtidig så skal du også bruge energi på at skabe en mening. Altså, så skal du lige have det med, hun har sagt, så skal du lige have det med, han har sagt. Og så kan det nogle gange godt klappe ned, fordi der simpelthen er så meget at holde styr på. Frida fortæller, at hun på Frijsenborg i langt højere grad føler sig som en del af et større fællesskab, men at hun stadigvæk bruger meget energi på bare at høre, hvilket gør, at hun hurtigere bliver træt. Hun har derfor brug for mange daglige pauser, hvor hun lige zoomer ud. En pause for mig er seriøst bare at sidde ned og lave noget, jeg ikke behøver at tænke særlig meget over. Jeg kan sidde og strikke, eller jeg kan sidde på min telefon, eller whatever. Det er mere det der med, at jeg ikke har så mange ting, jeg skal forholde mig til. Fordi der foregår så meget op i hovedet, at så har jeg brug for de der 5 minutter, hvor man bare lige slapper lidt af, og så har du lidt mere energi til at komme ud og høre igen. Men særligt den fælles fordybelsestime hver dag fra 18 til 19, hvor alle elever opfordres til at tage tid kun med sig selv, er helt essentielt for Frida. Jeg går ikke glip af noget. Altså, vi sidder alle sammen bare lige og køler lidt af, og så kan vi være sammen igen. Fordi at man nogle gange godt kan være lidt bange for, at nu tager jeg en pause, som jeg egentlig har brug for, men jeg er bange for at gå glip af noget. Her, der skal man ikke bekymre sig om det. Der gør alle det. Jeg skal på gymnasiet, og så ved jeg faktisk ikke helt, hvad jeg skal. Jeg vil gerne arbejde med mennesker, noget socialrådgiver og pædagog. Der er rigtig mange ting galt med mig, faktisk. Jeg har cøliaki, jeg har høreapparater, jeg har briller. Det er lidt mærkeligt at skulle væk fra Frijsenborg efter 2 år, fordi det er jo ligesom et safe space, kan man sige, i forhold til høretab, at jeg behøver ikke forklare så meget, det er der bare. Så det der med at skulle ud til noget nyt, til nogen, der ikke aner, hvad det her handler om, som man skal til at forklare igen, det har jeg selvfølgelig været lidt. Jeg er selvfølgelig nervøs for, hvordan de kommer til at modtage det. Jeg skal starte på et helt normalt gymnasie, og jeg får høreudstyr i klassen, men jeg skal jo op og fortælle, hvad gør det her for mig, og hvordan skal I behandle mig på en eller anden måde. Hvilket jeg synes er virkelig underligt, fordi jeg skal bare behandles som alle andre. Men når man har noget, som ikke er normalt, så bliver man nødt til, så bliver du nødt til at forklare, hvad det egentlig handler om, for at folk de forstår det. Og sådan er det, sådan er det med mange ting. Så jeg er da nervøs, men jeg har også bare opbygget sådan en sådan stor selvtillid herfra, at jeg tænker, at hvis de gerne vil mig, og hvis de gerne vil lære mig at kende, så skal de nok også gøre det. Jeg har været sådan lidt til dem, der skulle lave høreudstyr, jamen, kan vi godt få eleverne til at bruge de der mikrofoner? Kan jeg godt forlange det af dem? Hvor de siger, det kan du godt, fordi hvis de gerne vil have dig med, så gør de det gerne. Så det har gjort, at jeg er lidt mere sikker på mig selv. Altså, jeg er blevet Frida, det lyder virkelig kliché at sige, men jeg er blevet Frida i stedet for hende med høreapparaterne. Det var meget tæt på at være game over med hensyn til at være på arbejdet, altså når man ikke kan høre. Leo Bram begyndte at få de første problemer med hørelsen, da han var omkring 35 år gammel. Først var det kun det ene øre. Siden fik han også problemer med det andet øre. Og til sidst var der bemærkelsesværdigt mange informationer, især i mødesituationer, som han gik glip af. Ja. Der var et par situationer, hvor det var især nogle møder med ledelsen, hvor vi var i et stort mødelokale, og vi har måske været 10-15 deltagere fordelt ned over et langt mødelokale. Der var der nogle situationer, hvor jeg var oppe ved tavlen og præsterede, og ikke kunne høre spørgsmålene dernede fra. Han er jo projektleder, så han er jo til sådan nogle projektkomitémøder og sådan noget, skal præsentere for vores topledelse, hvor jeg også lagde mærke til, at der var nogle ting, han ikke lige altid fik med, når der blev spurgt ind til eller andet, eller skulle i hvert fald gentages.
Så det er nok sådan, jeg har mest tænkt over det. Sådan i en-til-en dialog har det ikke været på det samme niveau, men for eksempel afdelingsmøde, der kunne han også godt, der har jeg sådan tænkt over, at han var måske lidt mere fraværende end de andre. Jeg prøver at ignorere det lidt, men jeg kan godt fornemme, at det er noget turbulens dernede. Forstår han ikke, hvad vi siger, eller hvad et eller andet. Jeg kører bare videre i præsentationen, men det var lidt ubehageligt. Dem var der sådan 2-3 stykker, og siger, nu er det begyndt at blive et problem, og hvis det bliver værre, så går det helt galt. For Leos livsledsager skal gennem 35 år, Lone Bram, er det tydeligt, at Leos høretab påvirker ham. Han er stadigvæk den samme Leo, som han altid har været, men deres dagligdag sammen er forandret. Især efter, at høretabet er blevet ganske markant. Men han er blevet mere træt. Du tror, det tager meget af ham, at han skal bruge så mange kræfter over høre. Altså, han har brug for at hvile sig mere. Han kan også nogle gange, altså når han er herhjemme, så slapper han jo af. Og det er jo det, man skal gøre, ikke? Men nogle gange, så når jeg gerne vil snakke, så kan jeg bare høre, at han hører ikke efter. Og han er bare træt, han er færdig. Han har bare ikke det overskud, som han har mere. Jeg har ikke særlig stor lyst til fester mere. Lidt small talk med den lige overfor eller lige ved siden af, men det kræver enormt store ressourcer at blive ved med at følge med. Og så glider man lidt tilbage igen og ind i sine egne tanker. Så kommer der et spørgsmål, så kan man lige være lidt med, men det er utroligt trættende, så jeg foretrækker faktisk ikke at være med. Altså på min arbejdsplads, der fungerer det rimelig godt nu, efter jeg har fået de hjælpemidler. Jeg skal huske at have dem tændt og huske at bruge dem på den rigtige måde. Det kan nemt gå galt, hvis jeg glemmer at tænde og slukke. I dag går Leo Bram sjældent uden sine 2 bordmikrofoner, der er forbundet til hans høreapparat via Bluetooth. Han placerer dem strategisk i mødelokaler og ved hans team, der består af 4 borde midt i et åbent kontorlandskab. Nede i mit team ved mit skrivebord, vi sætter 4 borde i en ø. Der har jeg sådan en mikrofon sat til, og den placerer jeg sådan inde i centrum. Hvad så? Hvad er I gang i? Før jeg fik dem, der satte jeg meget i min ene verden. Jeg kunne godt se, at de snakkede om alt muligt mellem øst og vest. Hvad siger du? Hvad vil du dele med? Ja. Og jeg oplever ikke mine kollegaer og medarbejdere i teamet, at de synes, det er en ulempe. Jeg lægger mærke til det, når vi sidder nede til møde, og hvis vi alle sammen taler på samme tid eller ind over hinanden, så kan han godt sidde sådan lidt og lige, hvad sker der her? Jamen, så prøver vi at få ro på, så der kun er en, der taler ad gangen. Og der kan man godt se på Leo, at han er sådan lidt forvirret, eller hvad skal man sige. Ja. Der er ikke helt forbindelse altid, så hvis der er for mange, der taler i munden på hinanden. Jeg skal sige alting 2 gange, og det er sådan lidt op ad bakke. Og specielt hvis man sådan, det er ikke særlig romantisk, vel? hvis man nu siger noget sødt til en, og så siger, hvad? Du ved, og ligesom vil sige det højere, så har det ikke den samme effekt. Så det synes jeg, at sådan fedt må jeg mærke i. Vi har der nogle gange dernede, når vi sidder og taler sammen, så lige pludselig siger han bare sådan, nu snakker jeg om mig, ikke? Fordi så får han ikke det med, hvad vi sidder og snakker om. Så må vi så lige tage det med igen. Han kan godt se, når vi sidder og kigger over ham og griner lidt af ham, ikke? Og så ved han godt, at han skal lige være fokus igen. Så. Og det er jo særligt, hvis man prøver at sige noget, og så siger man måske lidt ekstra højt, så han skulle høre det, men så hører han det ikke alligevel. Så må vi lige tage den en gang til, og en gang til måske. Modsat er der jo nogle af dem, der kender mig og ved, hvorfor de kan så finde på at tage den op. Leo, er du der? Kom ind. Og så det har vi det meget sjovt med. Altså. I starten af 2023 tog Leo Bram på Kaspergård, hvor der ligger et job- og udviklingscenter. De har en aktiv beskæftigelsesindsats for døve og personer med høretab,
der har forskellige udfordringer i forhold til arbejdsmarkedet. På et hold med 15 andre deltog Leo i kurset Bevar dit arbejde. Her fik han viden om alt lige fra akustik og arbejdsmarkedslovgivning til stress og tekniske hjælpemidler. En af de rigtig gode ting, det var på det første kursusdel, hvor jeg fik fortalt, at der faktisk findes nogle høreapparater, som var endnu bedre end dem, jeg havde, og har en meget højere forstærkning, end da jeg kom fra. Plus at jeg nu kan bruge dem, så jeg også kan tale i telefon. Jeg har jo haft et par år, hvor jeg ikke kunne snakke i telefon, men fordi de har en Bluetooth-sender, så telefonen stemme går direkte over på mine høreapparater, og det har været rigtig godt. Det vigtigste for Leo var dog at møde andre i samme situation som ham selv. At mærke, at han ikke var den eneste, der havde udfordringer. Leos kone Lone fortæller, at der var en mærkbar forandring hos Leo efter kurset. Og så var det, at han jo fik på det kursus, det blev gjort opmærksom på, det var nogle muligheder, og også så, at det var mange af andre, der havde måttet ringe end ham, og så videre. Og så, så er det ligesom blomstret op igen. Altså, vi snakker aldrig mere om, at Leo skal stoppe og arbejde. Så jeg har haft meget ud af at være på det kursus og lære nogle ting. For Leos chef, Kenneth Jessen, er det blevet tydeligt, at der faktisk ikke skal så meget til for at sikre sig, at ens medarbejder eller kollega trives på arbejdspladsen. En ting er, at der findes et stort udbud af teknisk udstyr. Større end hvad Kenneth forstod til at starte med. Men der er også små ting, han er blevet opmærksom på, han selv kan gøre. Der skal jo faktisk ikke særlig meget til at sikre, at det kører godt for ham. Han har jo nogle gode tekniske hjælpemidler. For det er jo ikke svært at være ops på det. Det er jo ikke svært at tale en lille smule højere, eller tale lidt mere tydeligt, eller spørge ind til. Det gør jeg også nogle gange med Leo, så spørger jeg lige ind til for at få bekræftet, at han også har hørt det. Sidder vi i et møde, hvor der er mange, der lige taler i munden på hinanden eller et eller andet, hvor jeg tænker, at det er vigtigt, altså for eksempel en styregruppemøde, hvor vi sidder som en styregruppe og skal egentlig sætte noget retning for hans projekt. Hvis der er lidt for meget at snakke i munden på hinanden, så spørger jeg ham lige ind. Forstod du, hvad der blev sagt her? Eller er du enig i, at det var det her, vi skulle gå? Eller at vi vil gerne have, at du kører den her test her? Og så er det jo med at finde ud af, hvordan kan man så bedst muligt støtte ham i det. Er det, at Leo han tager på noget høretabskursus og får nogle teknik og nogle redskaber til, hvordan han kan håndtere det? Eller er det, at vi prøver at gøre noget lidt anderledes til nogle møder? Det er jo så bare det. Det er jo let at gøre. Jeg har ikke oplevet det som sorg. Det er heller ikke noget, der jeg render rundt og er deprimeret over, eller sådan noget. Jeg synes, jeg har lært at leve med det egentlig. Man kunne godt have forestillet sig, at det ville give noget depression, men det synes jeg ikke, det har. Jeg har lært at leve med det, men jeg har jo også ændret livet i den retning, som det er nu. Altså, jeg er ikke den Leo, som for 10 år siden. Det er en anden Leo nu, med den hørelse, og så gør jeg nogle andre ting, og gør nogle ting på en anden måde. Det er den måde, jeg er kommet over det. Ja, dine ofte sagt gode citater, den er bare mega lang, den liste. At leve med et høretab er udfordrende. Frida, Leo og hvad der svarer til knap hver 7. dansker, kæmper hver eneste dag, og er især ramt på oplevelsen af at være uden for fællesskabet. I familien, på uddannelsesinstitutioner, til fritidsaktiviteter, på arbejdspladserne. Men igen, det er ofte ikke ret meget, der skal til for, at flere af os kan gøre en reel forskel. Jeg har fundet ud af at snakke tydeligt, og ikke alle sammen i munden på hinanden på samme tid. Og så sørge for, at han ligesom er med. Altså, når han ser ud som om det, han er interesseret og har tid til at være med, og så tale højt og tydeligt og inkludere. Hvis jeg skulle give et godt råd til en lærer, der har en enkelt elev med høretab i sin klasse, eller en PPR, der sidder og skal vurdere et ungt menneske, som måske ikke har så meget erfaring med lige præcis denne her problematik. Det handler om at føle sig som en del af noget større.
Altså at føle sig som en del af et fællesskab. Og der bliver jeg også meget opmærksom på, at hvis man bare vender sig mod dem, man taler med, at hvor meget det egentlig gør, for at de ligesom kan deltage i samtalen. Jeg skal jo sørge for, at mine folk de kan performe så godt som muligt. Og det gør jeg jo så jeg til at prøve at forklare, enten under et møde, men egentlig også meget sådan lidt bagom, fortæller, at Leo han har faktisk et høretab. Så det er sådan noget, jeg kan hjælpe med og hjælper med. Og sidst han kom hjem fra kursus, der havde han sådan en badge med hjem, hvor der stod, jeg hører dårligt. Og dem har han kødt væk, fordi det kommer Leo ikke til at gå med, fordi det er ligesom at signalere for galt igen. Det kan han bare ikke lide.